Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Hvor er det sindssygt lang tid siden, at jeg har siddet her og bare snakket foran kameraet og ikke lavet en vlog. Jeg synes, det er vildt mærkeligt at tænke på, fordi at jeg ved ikke, jeg synes bare, at jeg har vlogget så sindssygt meget her på det sidste. Men det er også mega fedt, og det kan jeg godt lide at se, så det er jeg bare glad for, at I godt kan lide. Men i dag, det skal jeg altså lave et haul. Det bliver en try-on haul, fordi jeg ved, at I vildt godt kan lide de videoer. I elsker at se mine nye køb osv. Den her video, den er sponsoreret af Junkyard, så jeg vil vise jer nogle ting, som jeg har fået af dem. Men samtidig så vil jeg også vise jer nogle ting, som jeg selv har købt, fordi jeg har fået købt så mange ting her til sommer. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har købt så mange ting, men jeg har simpelthen bare haft shoppet amok her til sommer. Og derfor så vil jeg vise jer mine nyeste sommerkøb og ting, som jeg har fået sponsoreret af Junkyard. Forresten så er nomineringerne til Guldtuben jo også gået i gang, og det ville betyde så sindssygt meget for mig, hvis I ville nominere mig til sådan noget Årets Rising Star eller en eller anden kategori, I føler, jeg passer ind i. Altså, jeg føler bare selv, at det vil være sindssygt bare at blive nomineret til en kategori. Det vil betyde alt for mig, men I skal selvfølgelig ikke stemme på mig, hvis I ikke føler, jeg har fortjent det overhovedet. Men det vil bare være sindssygt for mig, for jeg føler selv, at jeg har udviklet mig så sindssygt meget i år. Også alt det her med efterskole og ja, jeg ved det ikke. Men ja, jeg synes egentlig bare, at vi skal til at komme i gang med den her video. Men det første, jeg vil vise jer, det er en fra Junkyards hjemmeside af, og det er et par Vans Old School. De er helt basic, normale. Dem, som stort set alle render rundt i. Jeg synes, de er pisse fede. Og det har mit andet par. Jeg har været så glad for dem. Og jeg har danset i dem, og gået med dem til hverdag, og festet i dem. Og jeg ved ikke, hvad jeg har lavet i dem. Så til sidst er de simpelthen bare blevet så ødelagt. Så jeg blev simpelthen nødt til at få mig et par nye, fordi de er så fede her til sommeren. Fordi de bare matcher til alle outfits. Og jeg synes bare, det var genialt. Derudover så kan man heller ikke klare sommeren uden en bikini eller badedragt. Jeg er personligt typen, der både kan lide bikinier og badedragte. Men jeg synes bare, at badedragter er de sådan lidt mere sådan cool på en eller anden måde. Men bikinier er sådan lidt mere feminin. Eller nej, ikke feminin. Det er meget forkert sagt. Jeg synes, bikinier er lidt mere sådan. Ja, det ved jeg. Jeg kan ikke forklare det. Men jeg synes bare, at badedragter er fucking cool. Og jeg synes, det er mega nice, når man har badedragt på. Så jeg har fået denne her, som er fra Moschino af. Den er bare helt sort. Og så står foran, så står der Moschino, og så er der hende der Betty Boo. Og så bagpå, der er ryggen sådan ret åbenagtig. Men den er mega fed. Jeg synes, den sidder rigtig pænt på. Og jeg er vildt glad for den. Altså, en anden ting, jeg har fået i Junkyard, det er denne her mega fede hvide t-shirt fra Tommy Hilfiger. Eller jeg ved ikke, om jeg siger det rigtigt. Tommy Hilfiger. Eller jeg ved ikke, jeg er fucking dårlig til at udtale nogle navne. Men det er bare en helt basic hvid t-shirt, som er sådan lidt V-skåret. Og jeg synes, den er mega cool. Den er meget sådan basic og virkelig god her til sommeren. Fordi jeg føler, at sort tøj har det med sådan virkelig at tiltrække varme. Hvor hvidt tøj, det er egentlig bare noget, du har sådan på, og så føles det super behageligt. Så jeg ved ikke, jeg synes bare, den er mega cool og sådan meget sådan enkel til at style et mega cool outfit. Derudover så har jeg også fået et sæt undertøj fra Calvin Klein. Og jeg havde aldrig troet, at jeg ville blive så glad for det her, fordi at jeg ved ikke, jeg tænkte bare, at det er bare undertøj. Men nøj, hvor er jeg glad for det. Det er helt sindssygt. Altså, jeg har fået den her top, som er ikke, altså det er ikke en ny kollektion, men det er en af deres nyere kollektion. Hvor foran, der er det her sådan, der er lidt pudige, som ligesom sådan holder oppe-agtigt. Og så bagpå laver den det der, hvor den krydser. Men den er sindssygt, sindssygt lækker. Og så samtidig har jeg bare fået de her, som bare matcher til den der top. Og det er det blødeste undertøj, jeg nogensinde har haft, og det er så behageligt, og det er mega dejligt. Jeg synes bare, man føler sig virkelig sådan godt tilpas i det her undertøj, og også bare, altså man kan også sagtens bare sådan have et par shorts på, og så den der top, og så bare gå ud, fordi at jeg synes bare, at det er så fedt, og det er også bare en sådan stil i sig selv på en eller anden måde. Den sidste ting, jeg har fået fra Junkyard, det er faktisk den her halskæde, eller ikke halskæde, men selve vedhænget. Jeg synes, det er mega fint, det er bare sådan en stjerne, og det er fra sådan en mærke, jeg mener, der hedder Blue Billy, eller Billy Blue, eller et eller andet, men jeg vil linke det hele ned i beskrivelsesboksen. Jeg har faktisk begyndt at gå meget med sølvsmykker, fordi jeg gik i en periode rigtig meget med guldsmykker, men det begyndte bare sådan der med sin farve, og det var bare super nederen, så jeg har faktisk også haft købt det her armbånd. Jeg kan desværre ikke huske, hvor jeg købte det. Det var i en eller anden butik inde i Svendborg, en eller anden sådan café, hvor man også kunne købe smykker og tøj og sådan noget. Det er super fint, det er bare sådan en sølvarmbånd, og så kostede det 80 kroner, så det var faktisk super billigt. Men inden jeg hopper videre til det, jeg selv har købt, selvom jeg også selv har købt det her armbånd, så skal jeg huske at sige, at jeg har faktisk fået en rabatkode til Junkyard, som giver 15%, den hedder JURS15, og jeg vil skrive den her, og den giver 15% på køb over 500 kroner på varer, som ikke er sat ned i forvejen, hvis det giver nogen mening. Den gælder indtil den 31. så I må bare shoppe amok, fordi jeg tænker, at det er super smart med sådan en rabatkode, så man kan få købt noget sommertøj, inden man måske skal ud og rejse, eller bare hvis man mangler en bikini eller badedragt eller et eller andet. Men udover armbåndet, så har jeg også fået købt den her sorte kjole, og den er super svær at få vist frem, fordi den er så kæmpe lang. Men jeg købte den i går, jeg var inde i København med min veninde Berthe,
Og den er fra Pieces, men jeg købte den inde i Viomoda. Den er så fed. Altså sådan, den er bare sådan t-shirt-agtig, så er den sådan noget lækkert slaskestof, og så er den faktisk super lang, hvilket gør, at den er sådan lidt sådan, hvis man tager den her på for eksempel, og så et par Vans, og lige nogle fede smykker og sådan lidt, så kan det hurtigt se sådan super sådan stilet ud, selvom det egentlig bare er en helt basic sort kjole. Derudover, så har jeg også længe manglet en taske, fordi jeg ved ikke, hvis I følger med på Instagram, måske også på YouTube, jeg ved ikke, om jeg har snakket om den der, så jeg har rent meget rundt med sådan en taske fra Zara, som er sådan noget slangeprint-agtigt foran, og så er der sådan nogle kæder, og sådan, den er pissefed, og der er masser af plads i den, og det er også derfor, jeg har været så glad for den, for jeg kunne have mit vlogging-kamera og alt muligt andet nede i den samtidig. Men den gik i stykker, så jeg blev nødt til at gå ind til Zara og få den refunderet og sådan noget der. Så jeg har bare manglet en taske i noget tid. Så var jeg inde i magasin, og så var der halv pris på Nunu Bags. Ikke på dem alle sammen. Men jeg fandt denne her. Og den er meget anderledes. Altså sådan, det er den der helt normale basic model. Og normalt, hvis jeg skal være ærlig, så er jeg ikke sådan vildt meget for de der Nunu Bags. Men det er fordi, jeg ved, at der er så mange, der har dem. Og jeg synes, det er sådan lidt irriterende. Det der med at rende rundt med et item, som alle andre går med. Selvom det er lidt dobbelt moral, for jeg lige sidder og snakket om Vans og Calvin Klein og alt muligt, som der er vildt mange, der går med. Men jeg synes bare sådan noget som en taske, det er sådan lidt mere unik ting, hvis man kan sige det sådan. Så jeg vil godt have den lidt mere sådan anderledes taske, men så samtidig så synes jeg, at den her farve er super anderledes. Så jeg er faktisk rigtig, rigtig glad for den. I kender dem godt alle sammen. Den ser bare sådan her ud, og så er der en masse gode rum i, og der er to forskellige længder af de her snore, remme, eller hvad det hedder. Den var sat ned fra sådan noget 1.300 til 650 kroner, så det var altså 50%, hvilket var helt sindssygt. Der var denne her, der var tilbud på, og så er der sådan en bordeaux-rød, eller sådan en lilla-agtig farve. Så da jeg var på Færøerne, eller på vejen til Færøerne, der faldt jeg over den her parfume, som er fra Clean, og den hedder Shower Fresh. I kender dem nok godt alle sammen, fordi altså Cleans parfumer er jo sindssygt hyped, men det er også fordi, de er sindssygt gode. Jeg kan ikke rigtig beskrive duften lige nu, for jeg er sindssygt forkølet, så jeg kan faktisk nærmest ikke lugte den. Men den er i hvert fald bare sindssygt god. Altså, jeg har allerede fået sygt mange kommentarer på den, og sådan. Og den dufter bare sindssygt godt, og så synes jeg, at prisen er ikke sådan helt gal i forhold til sådan alle mulige andre sindssygt dyre parfumer. Den sidste ting, jeg vil vise jer, det er et lidt sådan vildt køb, hvis man kan sige det sådan. Det er et par sandaler fra Han København, sådan ex Puma, så det er sådan en kollektion Puma har lavet sammen med Han København, eller Han København har lavet sammen med Puma. De er ifølge mig pisse fede, og ifølge en masse andre pisse grimme. Det er meget svært, fordi første gang jeg så de her sko, så var jeg sådan lidt fuck, hvor er de grimme, men samtidig hvor er de fede, men det er sådan lidt det grimme, der gør dem fede. Det er sådan, jeg kan ikke rigtig forklare det, men jeg synes bare, at der var et eller andet sådan unikt og lækkert over dem, som bare gjorde dem super fede. Altså, de er jo en meget sådan basic sandal-agtig, den er ikke særlig sådan bøjelig-agtig, men så er den vildt blød her at gå i. Men de var nemlig sat ned til halv pris, og så tænkte jeg, ved du hvad, de er fucking fede, og jeg har egentlig ikke nogen sådan rigtig sandal, jeg har et par Birkenstock, men ellers så har jeg ikke nogen sådan sandaler. Og jeg synes bare, at de var mega fede, og sådan, jeg ved, jeg kommer til at gå meget med dem. Jeg har allerede gået med dem en del. Så derfor så tænkte jeg, at det var helt okay at købe dem. De var sat ned til 375, så jeg synes heller ikke, det var så galt i forhold til sådan, hvad de kunne have kostet. Men ja, det var sådan set alt for mine sådan sommerkøb lige her for tiden. Jeg har købt en masse andet også, men det har jeg sådan lagt billeder ud af på Instagram allerede. Og sådan, jeg ved ikke, jeg poster faktisk ret ofte billeder på Instagram her for tiden, hvilket jeg synes er mega fedt. Så hvis I vil følge den, så vil jeg sådan både skrive den ned i beskrivelsesboksen, men ellers så hedder jeg bare Ronja Jørs, der kan du smutte ind og følge mig. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med i den her video. Husk at like den, hvis I kunne lide den. Og ellers så er der ikke så meget andet at sige, end vi forhåbentlig ses meget snart igen. Hej hej!